skærmen med klude om sin hånd, med læderlap for øjet og om sit skuldbånd. Det er som en smegmand, der er sin sur nød. Med hammeren og forvandlet de hårde sten til brød. Nej, de hårde sten til brød. Og vågner du en morgen i det allerførste gry, og hører hammeren klinge på ny, på ny, på ny. Det er som en svejmand på sine gamle ben, og forvandlet med gnister de hårde sten til sten. Nej, oven vores sten. Og er du til stede, bad bundens fede læst, og møder du et åndlæg, hvis øje står i fast. Det er som en svejmand med alvor ved at knæ. Hvorfor det er at finde molesten mejle? Vender du tilbage i byer og i blæst, mens aftenhjernen skælver sjældent i sydvest, og klinger hammerslaget bad vognen ganske nær. Det er som en svejmand, som et usted og der. Så jævnede han forandrer den vanskelige vej, men da det led mod julen, så sagde amen nej. Han tabte hammeren bræt og overheden i bar. Bare ham overheden, en kold decembernat, oh yeah. Kold decembernat. Du står på kirkegården, et gammelt frontet mand. Vi hælder slet til siden og malige meget slet. Det er som en svejmand. Hans liv var fuld af sten, men på hans grav i døde, men gav ham aldrig